Hej og velkommen tilbage til FIFA 16 endnu en gang her. Jeg tænker vi tager noget mere draft. FIFA Ultimate Team Draft. Og så tænker jeg måske vi prøver at spille mod nogle andre end River Plate. I og for sig, det kunne være meget fedt hvis de også havde valgt at lave draft i hvad hedder det? Hvad fanden hedder det? Hvorfor kan jeg ikke huske hvad det hedder? Med kvinder egentlig. Altså godt nok er der ikke lige så mange kvinder i spillet kan man sige. Men du kunne jo sagtens lave det egentlig kan man sige. Så lad os lave Ultimate Team for kvinder. Hvad får vi af kaptajn muligheder? Oh, Vidal. Oh, what to do, what to do, what to do, what to do, what to do. Vi tager Vidal, han er den hurtigste. Ja, yeah, jeg ved godt, den blå virker. Hold op. En cam. Det er så omtrent så lidt fucking noget, der har noget med noget som helst at gøre, som er overhovedet muligt, altså. Jeg tænker, at vi tager en Insigne, han har så et. Han har ikke verdens bedste skud, men han er fandme hurtig, så han er god til at fjælde lidt rundt deroppe, men synes jeg. Tænker jeg, vi skal have en højre venstre bak nu. Hvorfor kan jeg ikke få noget ordentligt? Det irriterer mig. Så er spørgsmålet, hvad vi skal satse på. Jeg ved alt den tine, synes man. Ja, jeg tænker, vi tager mig selv og så satser på, at det går. Så satser på at få en anden. Alves. Men jeg skal ikke kæmpe sig alvorligt. Aldrig skal man have. Der er ikke noget at diskutere. Hold nu op! Altså, om ikke andet, så fik jeg det mindste ikke for fucking Joe Hart, altså. Men jeg fik selv Ben Leno, det er faktisk meget godt. Så jeg tænker, vi tager ham, og så ser vi en film herude. Papadabalabalab. Papadabalabalabadabada. Badabadabada. Jeg tænker, vi tager Umtiti. Mr. Titties. Det kan være forbundet bedre centerback senere, skal jeg også huske. Jeg tænker, vi tager David Lewis link herovre på siden. Jeg tænker, vi skal have et par striker nu. Giv mig noget ordentligt. Levan! Levan, Levan, Lewandowski, åh, oh, der er slet ikke noget at diskutere. Falcao. Jeg tænker, vi tager sgu Lacazette i stedet for. Det vil jeg hellere have. Så ja, det tænker vi, det gør vi. Og så lad os se, hvad skal vi finde på her? Center midt, eller venstre center midt. Vi tager sgu ind igen. Så får vi også lidt tysk lidt hen langs siden der. Så lad os se, hvad har vi her over? Spændende ting. Pastore? Pastor Maldonado? Ja, det er det ikke. Det tror jeg, han løber i tabler, hvis man kalder ham længe. Den der giver ikke rigtig så meget. Vi tager sgu pastaen, så tænker jeg, vi bare fylder bænken som altid. Lad os se, om vi får noget spændende. Vi fik Otamendi hernede, kan jeg se. Skal det jo lige noget fat i her. Så vi spiller Otamendi ind der. Der er lidt kemi herovre langs. Og så tænker jeg, hvad har vi ellers? Så har vi nogle andre spændende positioner. En cam. En lille kam-kam. Ikke rigtig så skide hammerne brugbart, synes jeg. Nej, ved det. Lad os se, har vi andre spændende ting. Striker. Der fik vi selvfølgelig Kislingen. Vi tænker, vi skal prøve sådan noget Kislingen her og se. Det er lidt tysk, så lad os se. Har vi ikke et andet spændende, vi sidder over på højre siden? Jeg tænker at tage Bent over på højre siden herovre. Godt nok går vi noget ned, men noget ned på kvalitet, du. Så tænker jeg, så er det så højre bakken. Hvad har vi? Spændende ting der. Dilladaller. Højre bakken har vi ikke så meget endnu. Nogle par centerbaks her. Varane. No. Lacazette har sådan en strike også. Kroos som center forward. Han kan sådan spille som cam, kan man sige, hvis man tæller ham ind der. Lad os prøve at sætte ham ind der. Hånden er 82 hold. Så det er egentlig bare lige nu, her når der er to spadder, der ikke lige gider samarbejde med noget, og så server. Så det eneste, vi egentlig mangler, det er sådan noget tysk forsvar, kan man sige. Og nej, jeg gider ikke have Stark på mål. Så skal vi have en lille manager. Hvorfor? Jeg gider ikke have Pellegrini. Jeg vil have Mr. Hyundai League. Ej, lad os se de bedste spillere. Levan, Vidal og Leno. Shit. Bundesliga, yay. Så spørger man bare, hvem vi skal spille mod nu. Det skal vi selvfølgelig lige beslutte for. Jeg tænker, et hold er nogenlunde identisk med mig. Inter er faktisk undsat på.
Dortmund er sådan set også rigtigt på. Jeg gider ikke Dortmund. City er lort. Jeg ved ikke, om jeg tør at spille mod City. Fuck, det gør vi sgu. Ja, de kan få lov til at spille deres grimme. Tror jeg, der. Tjekker, at det står rigtigt. Vi er bare bio. Det skal være dag. Det skal ikke regne. Lad os se. Play the kamp. Nej, jeg gider ikke det der forsvarsspil. Den er simpelthen så troll, den her. Man kan bare løbe rundt der i de næste tre år. Og så spiller de ind mod midten, og det er så det, der koster pointen. Så fik jeg point der. Ja. Det der magter jeg ikke. Det, den, der, lige præcis den, det skilgivning, det magter jeg ikke nogensinde at kigge på igen. Altså når selve spillet kommer. For det er selvfølgelig meget lorte ting. Daniel Alves, kan han stadig løbe lidt? Det kan man sådan stadig. Hold nu kæft, han kan så ikke finde noget krydske hele tiden. Hold nu kæft, dommer! Din fede nubelse. Fatter ikke en skære fodbold, mand. Det var bare en skulder, et lille skulderskub. Det må man godt. Hvorfor ikke? Ah, til en vis grænse, selvfølgelig. No, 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 no. Godt kom ud og rette det. Skulle simpelthen kunne løbe fra den kære sabletter herovre. Det kunne jeg så ikke, kan jeg lige sige. Ja, det kunne jeg så heller ikke finde ud af det der. Navas, stop it. Navas, kom her. Kom her. Kan du så komme her. Bitch. Dommer, hold dig væk. Du skal ikke til at give mig guldkort, så bliver jeg sur. Ej, du gav mig bare ikke guldkort, vel? Løb, Bender! Falalalalalala. No, kom her ned, gå væk! Kom her ned, gå væk! Gå væk! Jeg gider ikke se på det lige nu. Ah, for fuck's sake! Hold nu kæft, det er ikke det der, mand. Dammit fucking Silva. Ah, så er det værre. Så er det værre. Det var da slet ikke irriterende, altså. Fuck et lortespark egentlig. Fuck it. Hjørner. Lad os lige få lidt assistance ud. Oh, what a fucking goal! Fucking hell, Otamendi. Det er fandme sådan, man skal gøre det. Score mod din... Ja, nuværende klub er det så, men ja, for der er den her billede, du lavede, var han ikke i City endnu. Ah, det er kraften med kongen, det der. Fuck. Ja, lorte. GB City. Og jeg ved, at stillingen sidder bare virkelig irritabel lige nu. Det er sådan, han ikke er glad for sådan noget, når jeg driller City. Manchester City. Nu skal jeg selvfølgelig passe på, hvad jeg siger, for de kan jo trods alt stadig godt nå at score. Det var ikke sådan sidste øjeblik, eller 5-0 mål. Kisling. Det er fat, Kisling. Raheem, stop being so annoying. Kom her, kan du så komme her? Kan du så komme her? Den har du styr på dig, Lennart. Throughout the game.
Lad os se, hvad du kan få ud af den bold. Bare for sjov egentlig. Ja. Oh, det er Gardner Torrey. No, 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 no. Jeg tænker, lad os krydse den op mod Gislinge, så man kan få fat på ham derop. Jeg kunne så godt, han kunne så bare ikke lige finde ud af den helt rigtige retning. No, no, no. Åh, oh, det er godt. Det var lige lidt for tæt på. Jeg synes, nogle gange kameraet er lidt irriterende, så den hopper lidt frem, og det prøver at følge de spillere, du ikke gider at se på alligevel, og så videre. Nogle gange lidt irriterende, men udover det, så er det sådan, at det fungerer rigtig godt lige nu, indtil videre spillet. Det må jeg sige. Jeg synes virkelig, det er et af de bedste FIFA-spil, der længe har været. Da fuck. Rigged. Hold nu kæft, dommer. Eller, skal du skubbe til mig, mand? Giv mig nu en spiller, der er i nærheden af noget som helst for satan. Ja, ja. Ja, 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 ja. He can fuck up, cause he is a dildo. Og jeg ved bare, at stillingen er så irriteret nu, hvis han sidder og ser det her, hvilket han selv gør. Dammit. Jamen, så er det der. Jo, det er godt. Not Torrey igen. Not the Yaya Owl. Oh, det er fucking godt. No, no. Gay! Lorte land. Selvfølgelig skal de score. Riff! Tak, dommer. Du må fandme til at vågne lidt op, altså. Tænker, om vi ikke kan lægge den ind der et eller andet sted. Dammit. Jeg håber, han kan få lidt mere kraft på den der. Altså, virkelig bare power den fuldstændig op. Dammit! 1-1 ved pausen. Scheisse også, altså. Altså, det kan vist rimelig tydeligt, hvem der har haft de fleste chancer, i hvert fald, som du siger, så har de haft possession, men jeg interesserer mig ikke for possession, så det er ikke sådan noget, jeg bruger. Så er der nogen, der er trætte, den er Gündogan måske. Ja, fuck, han kan komme ud til tingene. Kom så, kom så, drenge. Uff. Kisling, run, you fat fuck. Fuck. Kisling, Kisling, Kisling. Han blev taklet. Det der må da være et kort.
Oh, hold nu op med den dorte mur og udskiftning, jeg ved kraften hvad altså. Det var da ufatteligt sådan. Jeg vil skide på, om Nasri han kommer ind i stedet for Stølling. Se, frispark. Hvem er god til frispark? Frispark, frispark. Venstre ben er god til frispark. No, no, no. Vi tager Cruise. Tom Cruise. Flyt jer nu lort til mur, altså. Det var da ufatteligt at tænke, om de kan... Ja, seriøst, jeg har lyst til at bare fyre den lige i face på de to dealer, eller derhenne, altså. Dammit. Vi kan ikke lov til at løbe med Kisling oven i den. No, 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 no. No. Så får jeg en forkert spiller. Hold nu kæft, dommer, der var ikke en kæft. What? Er du sindssyg? De store lortedommer. Ikke en kæft, der var rødt kort der, mand. Fede diller, altså. Der hvor du er. Så lad os se. Lad os fjerne en af strikerne. Skal vi have en ny. Vi har selvfølgelig ikke de steder højre back, så jeg tænker, at vi tager Umtiti ind på sidelinjen herude. Nå, for fuck's sake. Store diller, altså. Fuck et noob, mand. Så skyder han i midten. Den fede dealer. Hold nu kæft, mand, en bøs. Det er simpelthen set i nødskældet der, så skyder lige i midten bare, sådan en fed dealer. Godt, at den skrovvejt mig lidt sammen. Så er det godt, at vi lige har fået en lille Umtiti her, hvor der kan løbe. Og det er bare ærgerligt, at han ikke finder kryds en bold ind i silens. Ah, men så lader det være med de her fede lortespil nu. Ja, Levan, det var lige præcis det, du skulle. Ah, men for helvede, kan du bare nå en bold en gang imellem, jo for satan også. Nej, men for helvede, drengen, kan I ikke finde at gøre noget ordentligt mere, altså? Nu må I kræfte med at holde, altså dommer for helvede, så giv mig da et eller andet at arbejde med. Kræfte mig også være lige med. Åh, lorte. Lorte land. Fuck noget lort, det var det der. Den skulle da så meget have været inden den bold. Bandet Max Cruz. Han havde et enkelt job, og det var ikke at være en dealer, men han valgte at blive en dealer. Frispark, hold nu kæft om. Hvor skal vi se Joe Hart lige pludselig? Der er ingen, der interesserer sig for Joe Hart. No, not Demi. Not the little Demi, nigga. Nej, jeg må ikke sige en igen. Nu skal jeg til at holde op. Der er nogen, der ikke kan holde til et enkelt stilling, der også... Hun er så pivet. Så det må man ikke. Ikke sige en nigga. Eller mere. Damn it.
Hvad helvede laver du, mand? Nej, gå væk fra det kamera. Hold kæft, hvor ser du egentlig grim ud. Grimme bøs og hele bånden. Hvad fanden laver du, mand? Er du blevet sindssyg? Hvad fanden? Hvad skulle det der til for? Din store diller. Otamendi, nu bliver jeg så sur. Nu, Varane, kom her. Jeg gider ikke se mere på Otamendi nu. Lad os tage godt ind i stedet for Bender over på siden af. Jamen for helvede, altså. Det kan godt være, at du er skiftet til Manchester City, men nu må du fandme holde. Du er sgu da for helvede ikke begyndt at sidde og aflevere bolden ind til dem, mand. Og lave selvmål, altså. Jamen for helvede, din store dealer. Could you just not be a fucking retard all this fucking time? Ja, den skifter ind i spiller lige når jeg skal til at takle med en anden spiller. Sådan set er nok det smarteste, jeg nogensinde har set et spil gøre. Hold kæft, fandt det er godt nok i op og bakke det her lige nu. Og så kan man gå ind, så kan du komme ind, var. Det er så kun cirka 20 minutter siden, jeg bad dig om at komme ind, men fair nok. Bøs. Hold nu kæft med de kort, dommer. Vidal kan ikke gøre for det. Han skal have et kort en gang imellem. Det er sådan, han kan. Kom nu, det er kæft for det lort det her. Kæft det er lort med lort på. Company, gå væk. Det er nu værd med det der, altså. Så, ikke flere der skal røre på den her. Hold kæft for det lort det der, mand. Hold nu kæft, mand. Jeg ved bare, at stillingen kommer til. Du tabte det til det. Vi er det bedste. Vi kan ikke finde ud af Champions League eller få nogle point. Men vi er gode til at bruge penge. Det er sådan cirka sådan, han plejer at sige. Når det er, han plejer at grine over et eller andet. Fordi han mener, at de er gode. Det er sådan noget, han kan. Hold kæft, hvor er det ufortjent det der, mand. Hold nu kæft, det er ufortjent det der. Det er så ufortjent, som noget du kan bære, mand. Fuck, de var heldige. Det er fucking godt. I'm so done. Ja. Ikke mere FIFA lige nu. Jeg tror lige, jeg skal have en lille pause på det lort, det nederlag, mand. Nå, fuck it. Vi ses i hvert fald næste gang.